Nu er Claus Hjort lige spillet ud med en kæmpe krisepakke og besparelser på 24 milliarder. Så der er jo ikke lagt op til lønfest på nogen måde. Tonen blev hurtigt slået an under Politiforbundets konference i Middelfart i maj. Omkring 100 tillidsfolk var samlet for blandt andet at drøfte de kommende aftaleforhandlinger, og der var dømt stramhals, kunne man forstå. Arbejdsmarkedsforsker Flemming Ibsen havde dog nogle forslag til, hvordan politiet måske kan hente ekstra lønkroner hjem. Hvis I skal lokke flere penge ud af arbejdsgiverne, så var det måske en god idé at satse lidt mere på lokal løndannelse. Få nogle flere tillæg. Det behøver ikke kun være for hundeførerne. Okay, godt. Altså, lad fantasien rulle lidt skarpere, ikke? Selvfølgelig skal de have et tillæg, men man kunne godt forestille sig en lang række andre tillæg og komme Personalestyrelsen, Finansministeriet i møde, fordi de rent faktisk ville med at give de der lokale lønmidler. Så det er i hvert fald en måde at øge lønsummen på for den samlede styrke, vil jeg mene. Flemming Ibsen nævnte også kompetenceudviklingsmuligheder, trivsel og arbejdsmiljø som områder, hvor der måske kan falde midler af fra arbejdsgiverens side. Det, der nok er udfordringen for jer, det er at finde på noget, der ikke koster ret meget, men betyder meget for medlemmerne. De lokale politiforeninger har her i juni måned indsendt deres krav til de kommende aftaleforhandlinger. Hovedbestyrelsen behandler kravene i august.